Hej og velkommen til Gul Klud og en lille recap her på de første to spilleuger. Det er altså den NFL, som vi elsker, der er begyndt præcis på den måde, som vi elsker, nemlig med masser af overraskelser og uforudsigelige resultater. Skønt, skønt, desværre er jo også ramt af et par alvorlige skader, vender lige tilbage til dem lige om lidt. Men så spilleuge 1, der må man sige, altså der åbnede Rams med at slå Seahawks, det var nok den spillerunde største overraskelse, men der var et par andre resultater også, som vi sådan blev lidt mærke i, Bills, der slog Colts og lidt andre. Og resultaterne, overraskelserne, de fortsat her i spilleuge 2, altså Bucks slog Saints på udebane, Ravens tabte på udebane til Oakland Raiders, og så i Monday Night Football, der fortsatte Indianapolis Colts deres store problemer, da de altså tabte til New York Jets. 5 turnovers kreerede New York Jets i den kamp, og det kan man altså godt vinde fodboldkampe på, og så må vi bare sige, at Colts unge quarterback Andrew Luck, han ligner bare ikke den quarterback, han gjorde sidste år. Har ikke hele den der kemi, som han havde med sine receiver sidste år. Der mangler et eller andet i Colts angreb. De er ikke dygtige nok til at beskytte ham. Og der er altså noget, der skal rettes op, hvis Colts de skal have den sæson, som mange har spået dem. Der var altså mange, inklusive undertegnede, som har sagt inden sæsonen, at det her det var en god mulighed for Colts til endelig at vinde en Super Bowl med Luck som quarterback. Lige nu, der ser det bestemt ikke sådan noget. Jets på den anden side, ganske, ganske overraskende. 2-0 efter de første to spiluger. Havde du sagt det til mig inden sæsonen, så havde jeg sagt, du er vanvittig. Men 2-0 og deler altså førstepladsen i AFC East selvfølgelig sammen med Buffalo Bills. Og ellers må vi sige, altså de første to spiluger præget af alvorlige skader. Første spiluge naturligvis Terrell Suggs, den store historie, defensive end slash outside linebacker for Baltimore Ravens. River sin akillessen over, færdig for resten af sæsonen, stort, stort slag for Ravens, og det så vi også i weekendens kamp, hvor Ravens slet ikke kunne lægge pres på Raiders unge quarterback Derek Carr, der kastede for karrierehøj 351 yards, ganske imponerende, men altså også et Ravens-mandskab, der uden Sox kan være lidt i problemer. Den anden store skade for spillet with, Des Bryant, Cowboys receiver-stjerne, og det blev bare værre for Cowboys i den her uge, fordi Tony Romo gik ned, og det vil altså sige, at the big three fra sidste år, Des Bryant, Tony Romo og DeMarco Murray, alle er væk. Bryant og Romo skadet, DeMarco Murray selvfølgelig solgt, traded til Eagles. Normalt, når man taler om the big three i Dallas, så taler man sådan i historisk perspektiv om altså de der gyldne Super Bowl over med Tony Romo og Michael Irvin og Emmitt Smith, men altså her i den nymodens NFL-æra, så i hvert fald sidste år, der talte man om the big three, at det var Des Bryant, Tony Romo og DeMarco Murray. Nu er altså alle sammen væk i en længere periode. DeMarco Murray er selvfølgelig permanent, Des Bryant 10-12 uger, Tony Romo minimum 6-8 uger, så Dallas Cowboys skal altså ind og starte Brandon Whedon på quarterback. Man kan jo ikke tillade sig at kalde ham ubeskrevet blad, for det er naturligvis ikke, men altså en spiller, som blev draftet højt første runde af Cleveland Browns i 2012, og bare ikke har haft særlig stor succes siden. Til gengæld, så må jeg sige, at der er altså masser af andre klubber, som har overrasket positivt, altså Packers, selv uden Jordy Nelson, så sparker de jo også, og altså New England Patriots med Brady og Gronkowski. Prøv lige at fortælle mig, hvem der skal stoppe den duo. Simpelthen en imponerende start, de har fået. Vi har alle sammen ros Buffalo Bills forsvar til skyerne. Brady og company lavede altså 40 point i weekenden imod Bills. Glad for, at du kigger med nu her, og selvfølgelig så følg med ind på Gul Klud hele ugen eller hele sæsonen, fordi vi følger altså op på alle de store nyheder. Du finder det hele naturligvis skrevet på dansk med masser af videoklip, så masser at kigge efter derinde. Og så hver torsdag, der kommer der en podcast, som jeg laver sammen med Thomas Kvortrup, så to af de gamle Zulu-drenger altså forenet i den podcast, der hedder NFL-showet. Den kan du enten se inde på Gul Klud, den hedder gulklud.dk/NFL-showet, eller download den via iTunes og få den på din telefon, så snart at den er uploadet, hedder det vist. Det er hver torsdag. Og så hver onsdag selvfølgelig mit momentometer, og det kommer altså hver onsdag cirka klokken 8:30 i den her uge. Ret interessant. De 6 nederste på mit momentometer fra en sidste uge, de vandt alle sammen. Vi snakker Redskins, vi snakker Raiders, vi snakker Jaguars, vi snakker Vikings og et par stykker mere. De vandt altså alle 6. De 3 øverste vandt også. Det var Patriots, Packers og Cardinals. Alle sammen i øvrigt på imponerende vis. Så de bibeholder naturligvis deres positioner. Men vil du se, hvordan resten af mit momentometer ser ud, så gå ind hver onsdag morgen klokken 8:30. Og så lige et lille slag for Game Pass her, fordi hvis du ikke ønsker at se de kampe, der er i fjernsynet, så kan du altså via NFL Game Pass se præcis den kamp, du vil se. Og ikke bare kan du se den live, du kan også se den om morgenen i den funktion, der hedder Condensed. Der har de simpelthen scoret samtlige reklamer ud, giver dig alle plays, sådan cirka 40 minutter, så ser du en hel kamp. Jeg gjorde det med Sunday Night-kampen, stod op mandag morgen
og så kampen der på 40 minutter. Det er altså super, super fint. Jeg gjorde det samme med Monday Night kampen, Colts og Jets. Stod op 40 minutter, så har du altså set en hel fodboldkamp. Det er vidunderligt. Det er lidt peber, det koster 1800 kroner for Game Pass, men du kan prøve det gratis, så gå ind og meld dig til der, og så bare husk at melde dig fra igen, hvis du ikke ønsker at bruge pengene. Men altså, prøv lige at tage en smag på Game Pass, hvor du ikke bare får kampen, du får også NFL Network 24 timers NFL TV-kanal ind på din computer, telefon eller tablet døgnet rundt. Det er ganske enkelt super fedt. Så gør dig selv en tjeneste og prøv det, og synes du ikke om det, så husk selvfølgelig at melde dig fra igen. Gulklud.dk er dit sted for NFL football, college football, high school football og dansk football. Følg med derinde hele sæsonen. Vi glæder os over, at du kigger med.